Hey, Spargris, drømmer du om havefest med alt, hvad der hører til? Så deltag i vores Facebook-konkurrence og vind en sommerpakke til en værdi af 25.000 kroner. Lige nu kan du få et Nokia Smart TV med prismatch til kun 2.699. Eller en HP bærbar med prismatch til kun 2.333. Kom ind i din lokale ekspert, så er der råd.